Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om, hvad med alle de andre? Og det er en af jer, der følger mig, som har skrevet, hvad med resten af klassen? Hvad med dem i klassen, som sidder her og håndsky, fordi de er bange for at få en blyant i hjernen, eller en taske i hovedet, eller en knytnæve i nakken, eller et eller andet. Hvad med resten af klassen, når nu der er børn, som er udadreagerende med diagnoser i klassen? Og det er jo rigtigt nok, alle mine mange videoer efterhånden, de drejer sig jo om, hvordan vi takler selve barnet, eller selve os selv, når vi har de her diagnoser som autisme og ADHD og lignende. Men hvad med resten af klassen? Og jeg har gået og tykket lidt på det spørgsmål, den udfordring, og så har jeg tænkt tilbage til, da jeg selv gik i skole. Det er jo et par år siden. Og dengang talte man ikke om diagnoser. Der var nogle børn, som kom i OPS-klassen ind imellem, fordi de havde svært ved at opføre sig ordentligt. Og så var der nogen, der kom i læsehulen, fordi det er svært ved at læse ordentligt. Men de kom jo hurtigt tilbage igen, og man talte aldrig rigtigt om, hvor de var henne og hvorfor de var der. Og i min klasse, der var der en dreng, som havde et voldsomt temperament. Helt ærligt, vi synes jo, det var sjovt. Vi synes, det var sjovt lige at komme til at skubbe hans mad ned på gulvet. Fordi så gik han jo helt amok. Og når læreren kom ind, så kunne vi alle sammen sige, men jeg kom bare til, og han gik fuldstændig amok. Og hvad skulle jeg? Det er jo ikke min skyld, mand. Han har altså smadret en stol nu, og det er ikke min skyld. Vi synes, det var sjovt. Vi synes, det var sjovt at se, at, hvordan man kunne presse grænsen. Og vi synes også, det var skønt at lave en masse blade, og hele tiden have en, der kunne få al skylden. Og jeg tror desværre, at det her gælder i rigtig mange klasser med børn, som har det der temperament, eller den der uro, som gør, at de let kommer til at slå eller skubbe eller tage en dum kontakt til andre. Jeg tror, det gør sig gældende i rigtig mange klasser, at klassen dels frygter det, og dels provokerer det frem. Det er selvfølgelig min påstand, men jeg synes, jeg har set det mange gange. Jeg synes, jeg har set, at hele klassen bliver lidt usikker på, hvor er grænsen. Og når børn er usikre på, hvor grænsen er, både hos børn og voksne og lærer, og lige ved hvem det er, så prøver de den af. Så skubber de lidt til grænsen for at se, er det her, den er. Og det kunne være for eksempel, at flytte stolen. Kom til, at flytte stolen lige når den her person skal til at sætte sig. Og så ser ham gå fuldstændig amok. Ting, som man helt ærligt kan se læreren ind i øjnene og sige, jeg gjorde det ikke med vilje. Jeg kom bare til det. Det er ikke min skyld, han bliver så sur. Så den her er til jer, som går i klasse med et menneske, som på en eller anden måde har en udfordring, der gør det lidt sværere. Og det kan være lidt svært at læse, lidt svært at sidde stille, lidt svært ikke at snakke i timen. Eller synge i timen. Lidt svært ikke at gå bananasplit og smadre noget eller nogen. Det er hele klassens ansvar. Selvfølgelig er der ikke nogen, der skal sidde og være håndsky. Altså der er ikke nogen, der skal sidde sådan her. Jeg tør ikke være i skole, fordi der er nogen, der slår på mig i dag. Sådan er der jo ikke nogen, der skal gå i skole. Men det er tit hele klassens ansvar at arbejde om tingene og snakke om tingene. Man kan godt, til langt de fleste lærere kan man sige, jeg er bange for at sidde ved siden af Mikkel, Rasmus, Sofus, Sofie, hvem det nu kan være. Og man må få en snak omkring, også med Rasmus, Sofus, Mikkel, Sofie, eller hvem det nu er, at hvorfor det er, for man er nødt til at snakke om tingene. Fordi det skal ikke hedde sig sådan, du er ulækker, så jeg vil ikke sidde ved siden af dig. Men det er okay at få snakket om, jeg kan godt lide at spille ludo med dig, jeg kan godt lide at spille stikbold med dig, men du snakker meget i timen, og jeg kan ikke koncentrere mig. Det er en okay snak at have i en klasse. Det er ikke at være en dårlig kammerat. Det er en okay snak, som både lærer og elever skal være klar til at tage. Og det, som en hel klasse også skal være opmærksom på, det er, at det ikke altid Sofus, Mikkel og Rasmus og Sofies skyld. Alting. Man skal være ærlig, hvis man skal have en god klasse. Man skal sige, okay, jeg kom til at få Sofie, Rasmus, Mikkel og de andre til at komme op. Vær ærlig omkring det, fordi man kan fuldstændig ødelægge et menneskeliv. Man kan fuldstændig ødelægge et menneskeliv ved, selvom det er nemt. Det er nemt at få personen til at gå amok, og det er nemt at give personen skylden for det hele bagefter. Så fik vi noget sjov, og så fik vi også noget at lave den time. Vi skulle ikke engang lave engelsk, vi skulle bare løse konflikter. Måske kunne vi oven i købet få læreren til at skrige højt, eller få eleven til at springe på en lærer eller en vikar. Det er vildt sejt. Eller er det? Jeg har stadigvæk, nu er jeg, det er mange år siden jeg er gået i skole, og jeg kan stadigvæk have ondt i maven over det, vi gjorde dengang. Jeg kan stadigvæk have ondt i maven over, måske var jeg ikke med til at kaste maden på gulvet, eller sætte den på tavlen, hvad vi nu gjorde. Men jeg var med til at grine. Jeg var med til at kigge på. Og at få en god klasse, med os med børn med diagnoser, det er en hel klasses ansvar. Det er dit ansvar. Også
og det er lærerens ansvar. Og det er også barnet med diagnoses ansvar. Men det kan kun ske i samarbejde. Og man prøver at forstå hinanden, prøver at møde hinanden, og prøver at sige, okay, ved du hvad? Jeg prøver lige at se det her fra den anden side. Det kan godt være, at jeg synes, det er sjovt, at vi får en masse ballade, men hvordan har den person det? Hvordan har den person, jeg fik til at gå amok det, når han eller hun kommer hjem og skal sove i aften? Så mit allerbedste råd, det er snak. Snak om tingene. Mit næstbedste råd, det er forstå. Prøv at tænke, hvordan har den anden det? Og få jeres lærer til at hjælpe. Hvordan har den anden det? Hvad kan jeg gøre? Er det okay, hvis jeg siger, jeg gider ikke sidde ved sådan noget, mand, du forstyrrer mig helt vildt. Eller er det okay at sige, jeg er ked af det, for jeg kan godt lide dig, men jeg er nødt til at sætte mig to bord væk, for jeg kan ikke koncentrere mig, fordi du kommer til at synge. Find den gode dialog, og få gang i den gode dialog, og få snakket om det, hvad der sker ude i klasserne. Det skal ikke være nede i nogens maver. Hverken personen med diagnoser, eller nogen af de andres. For det går ned i maven, hvis man ikke lukker det ud af munden. Så får man ondt i maven, og det tager nattesøvnen, og alt muligt andet. Så hele klassen skal have det godt, og det er hele klassens ansvar.